Hej og velkommen til min kanal Emil ved Vandet. Jeg er i en alder af 33 år begyndt at fiske og har aldrig rigtig gjort det før i mit liv, så det er en helt ny verden for mig. Her der handler det ikke om at fange kæmpe store fisk og fange fisk i bunkevis. Der handler det mere om at komme ud i naturen og være i det, og så er fisken en bonus. I dag der er jeg taget til Ingholm Lystfiskersø. Der var jeg tilfældigvis lige på de her kanter, så jeg har ikke været her før, men nu må vi se, om det kan bringe noget. Det er sådan, når jeg plejer at komme ud ved en sø, så noget af det første, jeg altid gør, det er at gøre min bombardestang klar. Så det er egentlig bare en stang, jeg har udelukkende som noget passivt fiskeri. Så der kaster jeg egentlig den ud på bunden herude. Typisk med en orm på. Og så sætter jeg mig og får noget lækkert at drikke. Der var lige et plask i vandet derude, jeg ved ikke om man kan se det. Så det er jo altid et godt tegn. Så har jeg her i min taske, nu skal jeg lige se om I kan se det også. Hernede, der gemmer jeg mine små orme i sådan en her. Og det er primært librolur det hele. Det er dem jeg har god erfaring med. Men man kan jo bruge hvad end man vil. Så tager vi lige min fine boks her. Der har jeg nemlig lige sådan en her liggende. Og det er egentlig bare en helt almindelig bombarder, som er sinking, så den synker til bunden. Og så har jeg et lille forfang på, ja, lige knap 1 meter, 1,5 meter cirka. Og så kaster jeg den ud, og så ligger den her egentlig på bunden og synker ned. Og så selve krogen her, den søger egentlig op i vandet. Så der ligger den der meter til 1,5 meter oppe med ormen på. Så skal vi have ormen sat på her. Og jeg tænker, nu er det altid de hvide her, jeg har god erfaring med. Der er nogen, hvor jeg hører, det er de gule, de altid fanger på, og andre det er de røde. Men jeg har nærmest kun fanget på de hvide her, af en eller anden grund. Så den sætter jeg bare ind sådan her, og så kører jeg den bare lige ud her. Og så ligger den egentlig bare sådan her. Og den søger jo opad i vandet, den her orm, i og med at jeg har bombardaen liggende på bunden. Så der vil den stå cirka sådan her, oppe i vandet. Så er stangen faktisk gjort klar her. Og der er bombardaen på med den lille orm nede i enden. Og den bombarde her, det er jo som sagt en, der synker ned til bunden. Så der er det bare at holde øje med linen, hvis der skulle være en fisk, der bider på. Jeg har lige før set, lige herude, at der var nogle små pjask fra nogle fisk før. Så der tænker jeg egentlig at starte med at kaste den ud. Og så er det traditionen tro, så skal jeg altid starte med lige at have lidt varmt at drikke. Så er teen blevet nyt her i de skønne omgivelser. Det er simpelthen så dejlig natur, der er herude. Der er bare helt stille, og man kan høre fuglene kvidre. Så nu vil jeg få trukket stangen ind med den passive på bunden. Der har været lidt små næb til den, men ikke nogen, der er bedt på. Og så vil jeg egentlig tage min aktive stang frem, og så prøve at gå lidt rundt om søen. Hold da, så er der bid. Den havde bare næbbet mega forsigtigt.
Prøv lige at se den fine en. Den er ikke så stor, men den er lang. Jeg forstod ikke lige, hvad der skete. Jeg skulle egentlig bare til lige at trække min stang ind med den passive bombarder på bunden der. Så jeg kunne begynde at fiske lidt aktivt, men så var der simpelthen noget, der bed på lige det, jeg begyndte at trække. Så der var en fisk her. Nå, så vil jeg lige få rækket op her på den aktive stang. Jeg har sådan lidt forskelligt hernede i gemmeren. Jeg tror i dag, der prøver vi så en lille en her i lidt forskellige farver. Nu kan jeg lige se en masse plask hernede fra lige siden jeg kom. Nu prøver jeg lige at gå derned og se om der er nogen af dem, der har lyst til at bide lidt på. Og vildt nok med den fisk, der bare havde bidt på ormen. Det har jeg sgu ikke lige været ude for før, at det er lige det, jeg begynder at rulle ind, så bliver den bare taget. Men en meget fin fisk, så den tænker jeg, den må hjem en tur i røgovnen. Så må vi se, hvordan det bliver. Jeg ved ikke, om I kan se det her på kameraet, men det er som om, de har samlet sig hernede, alle fiskene. Og ellers er der bare voldsomt mange fisk i den her sø, det skal jeg ikke kunne sige. Så nu tænker jeg lige at prøve at tage et par enkelte kast her. Og se, om der er nogen af dem, der skulle have lyst til det. Der var allerede et lille næb der faktisk. Jeg har godt nok næppet til den derude. Det er helt vildt. Man kan også bare se, der står, jamen jeg kan se 4 lige her. Og så er der en i overfladen derovre, og 2, der svømmer ved siden af hinanden her. Så der er virkelig samling på dem hernede der. De er godt nok interesserede i den. Der mangler bare lige det sidste, hvor de lige tager den helt, men der bliver godt nok næbbet til den der. Der er en lille bitte fisk, der følger efter den. Den er i hvert fald interesseret i de her farver. Okay. Det var da vildt, som den var oppe og hoppe. Nå, jeg tror lige, jeg prøver at gå op og skifte en gang. Se om det er noget andet, de vil hugge på. Så har jeg lige prøvet at skifte en gang til et andet mikroblink, jeg havde liggende. Så ser vi, om det er noget, de vil. Og nu har jeg taget mikroblinkkassen med ned. Så er der lidt forskelligt, vi kan skifte i, indtil der er nogle af dem, der skulle være interesseret i andet end bare lige at nappe til den. Så prøver vi med det mikroblink her og se, om det er noget, de kan lide. Det er helt vildt, så mange fisk jeg kan se. Det er godt nok ikke normalt, at der er så meget. Så var den der lige i nedfaldet, mand. Det var da helt vildt.
Hold nu op. Det var da fuldstændig vildt. Jeg nåede kun lige præcis at få den ud. Nu var den nærmest ikke engang begyndt at synke, før den blev hugget på. Det var godt nok vildt alligevel. Og det er så en fin lille basse. Ikke særlig stor godt nok. Men det gør heller ikke noget. Så er bombarderstangen kastet ud. Så vil jeg nyde en veltrængt kop te. Nå, nu får vi lige bombarderstangen ind her igen, og så prøver vi at fiske på lidt gummi nede i den anden ende igen. Jeg var til en konkurrence og nogle kursusdage op ved lystfiskeroasen sammen med blandt andet Pudjyd, hvor jeg faktisk vandt hans gamle sæt, han ikke bruger længere. Så der tænker jeg, at vi næsten skal prøve noget af det. Og der tror jeg sådan en grøn en her. Den ser meget spændende ud. Den tager jeg egentlig bare op sådan der. Og så lader den hænge der, så går den sådan der i vandet og spjætter. Så det prøver vi. Og så fordelen med dem jeg vandt af ham, det er, at de lugter af bubblegum. Og ikke den klamme ost, som noget af alt andet gummidyr lugter af. Der kan man jo stinke det ost eller hvidløg der i flere dage. Så nu prøver vi lige med den her og giver den et skud. Men ellers en rigtig fin sø det her, synes jeg. Og et hyggeligt område. Man kan virkelig høre alle fuglene kvidrer løs. Så det er meget idyllisk at stå i. Og egentlig også en af hovedårsagerne til, at jeg fisker. Det der med at komme ud på en lidt anden måde end bare at gå en tur i skoven. Jeg kan godt lide, at der sker et eller andet. Så det kan klart anbefales, hvis der er andre derude, der tænker det lyder sgu da meget sjovt. Så får det prøvet. Der findes nogle rigtig gode grejbutikker, hvor man kan komme ned og få alt det hjælp, man overhovedet har brug for. Og så trækker jeg den egentlig bare ind her, stille og roligt. Der var allerede noget, der nippede til den der. Den var lige ved at tage den. Kæft, det var hurtigt. Så den er der i hvert fald noget interesse for. Og der kan man også med fordel spænde lidt ind, og så simpelthen lige stoppe. Så er det nogle gange, når man begynder at spænde igen, så tager de den lige i hugget der. Så er der faktisk noget der. Ej. Den var godt nok lige ved. Det er jo det, der er sådan lidt med de gummidyr her. Man skal godt nok have noget tålmodighed. Og specielt når den så begynder at nappe, så man ikke giver det der kendte modhug, man plejer at give. Der er en, der virkelig er... Så, der. Så har den. Ej. Og det er det, der er med de gummidyr. Man har så meget lyst til det modhug. Og det er så svært at lade være. Nu kan jeg se, at der også bliver fanget over på den anden side over. Det er altid fedt at se andre også fange. Det er vildt, som de fisk bare hopper herude. Så skal jeg da love for, at der er noget der.
sidder og yder lidt. Nu må vi se, om det lykkes mig for den ind. Sådan der. Den er lidt større end de andre. Der var noget, der næbbede til den igen. Og der blev den taget. Og sluppet der. Der var jeg ikke hurtig nok. Og nu er der desværre ikke mere strøm tilbage på mit GoPro. Jeg venter på, at der kommer nogle flere batterier, så jeg kan have lidt flere optagelser ude fra mine ture. Primært så er jeg i det midtjyske og ude og prøve lidt forskellige Put-and-Take-søer. Og så er planen egentlig på sigt, at jeg vil prøve at begynde at fange nogle makreller og hornfisk og fladfisk og alle de forskellige ting, vi nu kan finde i skønne Danmark. Men hvis I kunne lide den her video, så må jeg meget gerne abonnere. Smid en kommentar på måske hvor jeg skal hen næste gang. Herude ved Ingholm Lystfiskersø, den er i hvert fald godkendt. Det blev til nogle rigtig fine fisker udefra. Og nu vil jeg lige tage en halvanden times tid mere, før jeg vender snuden hjemad. Knæk og bræk derude. Hej.